Velkommen til Save-A-Lot. Save-A-Lot handler om at spare penge og tid og om at fjerne besvær. For sådan er Save-A-Lot et helt nyt koncept inden for online varehuse. Hvert år bærer en familie mange tons dagligvarer hjem. Det bliver til en del indkøbsposer og til en del transport frem og tilbage. Men hvad nu, hvis du kan slippe for alt det og spare 10.000 kroner samtidig? En familie bruger nemt 35.000 kroner om året på de varer, du finder hos Save-A-Lot. Med besparelser på op til 50% kan der spares til en hel del. Og hvordan fungerer Save-A-Lot? Alle vores varer er kendte mærker inden for dagligvarer, vin, isenkram og dyremad til faste lave priser. Og vi leverer lige til døren derhjemme, på arbejdet eller til et af vores 700 udleveringssteder. Så hvordan hænger det sammen? Jo, du tegner blot et medlemskab på savealot.dk. Du tegner medlemskabet på vores hjemmeside. Her kan du også se vores udvalg og ordne både betaling og bestilling. Save-A-Lot. Tænk på os som varer til engrospris hver dag.